Hvor meget har du kørt i den her bil? Hvad skal vi sige? Jeg har kørt en... Jeg ved ikke, hvor mange kilometer jeg har kørt, men måske jeg har kørt i en 3 uger, ugen 7 dage. Mm. Og hvad kørte du? Jamen, den kørte jo mest som redningsbåd. Altså, det vil sige, at Simon kørte foran i store fred, og så fulgte vi efter i lille fred. Og så har jeg samtidig kørt med hans mor hjemme. Det var ligesom blevet hendes bil, jeg indtryk af. Så det var den. Fordi hun sagde kørestol, og det var nemt at få hende ind på forsæt her, og der var god plads til kørestolen i det kæmpe bagagerum, der er. Hvor gammel var du dengang, du... Dengang jeg kørte, da du blev ansat? Der var jeg 24. Og hvad blev du egentlig ansat som? En privatchauffør. Og hvad betød det? Hvad skulle du lave? Jamen, jeg skulle bare være der fra morgen til aften. Altså, jeg var der fra den dag, jeg begyndte, og så til den dag, jeg stoppede. Så var man der stort set døgnet rundt. Altså 7 dage om ugen? Ja. Jeg holdt også juleaften sammen med ham og nytårsaften. Så I var ligesom... Man blev ligesom købt sådan en familie, eller? Ja, vi blev en købt familie, fordi juleaften var vi for eksempel 2 kokkepiger, 2 chauffører og en kok, der holdt jul sammen med Simon hjemme i Rungsted. Så hans omgangskreds, det var betalte medarbejdere. Så hvad kørte du? Hvad var det, du kørte til og fra? Jamen, vi kørte ude på værtshus 90 og nu på Gang Kongevej i København, og så kørte vi ind til Tivoli. Og så om fredagen, så kørte vi ind fra København og til Rungsted, hvor han så havde sin bolig op i Rungsted, og hvor vi så var i weekenden. Og så kunne det ske, at vi kørte en tur i løbet af weekenden, hvor vi så kørte til Helsingør normalt, hvor han selv kom fra og født. Og så sad han op på ikke et værtshus, men en restaurant deroppe ude på terrassen, og fik et glas øl og læste avis, og så kørte vi hjem igen. Det var meget en intern kørsel i København, ikke? Og hvis vi en gang imellem skulle til Jylland, så var Lille Frede selvfølgelig også med som redningsbåd. Så havde vi sådan et helt optog, hvor Simon så sad i sin egen bus i den forreste, og så kom vi ellers i rangfølge nedad. Hvorfor skulle I have alle bilerne med? Jamen det er jo, som jeg siger, redningsbåd, fordi hvis bussen gik i stykker, så skulle det være sådan, Simon han kunne stå ud og gå ind i den næste bil og så køre videre. Og hvis den så også gik i stykker, så kunne han gå ind i den tredje bil og så køre videre. Så han kom aldrig for sent til de der aftaler, der nu var med der, hvor vi nu skulle hen, hvor han skulle holde. Spørg bare. Men skete det nogensinde? Var der nogensinde? Det har jeg i hvert fald aldrig oplevet. Så det var sådan en... Men det var jo for at udnytte opmærksomheden, vil sådan set, at når man nu har de biler, hvorfor lade dem stå ind i garagen? De kan lige så godt komme ud og køre, når vi nu har folk til det. Og hvis vi ikke har folk nok, så må vi ansætte nogle flere. Skulle du også passe bilen? Ja, vi skulle sørge for, at der var benzin på, og vi skulle også sørge for, at den var pæn ren, men vi skulle ikke sådan på nogen måde polere, og det var der i hvert fald ikke noget krav om, så vi kørte den igennem en vaskemaskine. Måske ikke dagligt, men så i hvert fald et par gange om ugen, tror jeg. Så startede vi om morgenen med lige at køre igennem vaskemaskinen. Det var en kendt sag, at Simon Spies havde rigtig mange biler, men han havde ikke sådan rigtig noget forhold til dem, eller hvad? Nej, altså... Han kørte... I den tid, jeg var der, der husker jeg ikke, han kørte i Lillefred. Jeg har en gang imellem, altså, hvor han så om morgenen kørte i Storefred, når vi kørte fra Rungsted ind til København, så kørte han samtidig. Og jeg har ikke hørt ham sådan snakke meget om bilen overhovedet. Han har samtidig sagt, at i dag så skal vi køre i Cadillac'en, eller også skal vi køre i Storefred. Det kunne han sådan. Og samtidig ville han også godt køre i en cabriolet, når det er jo nu godt vejr, som det er i dag. Altså så var Lillefred måske ikke den, der lige stod først for, så var det de åbne biler, vi kørte i. Så var det dem i to. Ja. Hvad er din hukommelse af bilen fra dengang, du kørte i den? Jamen, det er jo ligesom om det var i går. Nu når jeg kører her, ikke? Altså, det er jo helt fantastisk, at Vejby han har offret det på den her bil, ikke? Så den er jo næsten som genfødt, ikke? Eller den er næsten bedre, end den var følte, for den er flottere. Altså, prøv at se træværket og det hele inde i den, og vi har også set den i motoren. Jeg synes, det er fantastisk. Det er godt, der er nogen, der... Mads, han sidder her bagved. Mads, hvorfor?
Jamen, jeg har jo egentlig, som barn kan jeg jo huske Simon Spies, og så ville jeg egentlig, kan man sige, læste hans bog for nogle år siden, og der er den her bil også omtalt lige, der står også, som kendt fortæller med Storefred og Lillefred, og de her med, at han godt kunne lide at køre cortege igennem København, det synes jeg var lidt skægt. Jamen, så kommer den så til salg på en auktion, og så tænker jeg, at den her bil, den skal jeg simpelthen lige have. Det må jeg eje. Og jeg køber den så, og den ser flot ud på billederne, men det var så også det eneste, der så flot ud ved den. Den var ikke i super god stand, og der var rigtig mange mekaniske dele, der var meget slidt på den. Og det vidste du ikke, da du købte den? Nej, det vidste jeg ikke. Det var sådan lidt, kan man sige, semi-impuls. Jeg besluttede mig for, at nu lægger jeg et bud ind på den. Jeg var faktisk til et velgørenhedsarrangement, sportskrævende i København, og byder på den som netauktion. Men jeg vidste godt, at det var en kompliceret bil. Jeg vidste bare ikke, at den var så kompliceret. Og da vi så går i gang med den restaureringsproces, jamen der finder vi jo så ud af, at der er faktisk ikke rigtig nogen i Danmark, der kan lave den. Og der er sådan, at den her V100, som den hedder, der er tre i Tyskland, en i Frankrig og en i USA, der kan lave den. Så jeg sendte den ned til Schürkenstein lige lidt, hvad må det være, øst for Stuttgart. Og der var så en, som kunne finde ud af at lave den. Så den har været igennem den helt store mekaniske tur, men jeg har prioriteret og beholdt interiøret i den. Lakken er også, som kan man sige, som da jeg købte bilen, og det første kendte mærke den sten i den, det var jo også at sige, jamen hov, rettet kan jeg kende, det var det originale for den gang. Så det er sådan en, den har beholdt lidt sin patina. Og det, når nu siger du, at det har været en svær opgave at få den renoveret, hvad er det, der er svært ved? For det er jo bare en Mercedes, eller hvad? Nej, det her er ikke bare en Mercedes, det er verdens mest komplicerede bil, det var verdens mest avancerede bil, dengang blev bygget, og der var, kan man sige, en Rolls Royce, og der var en Cadillac, som man ikke kunne sammenligne, kan man sige, kompleksitetsniveauet med. Den her bil, den har alt, hvad en moderne bil har i dag. Hvis du kigger ind i den, så vil du måske ikke sige, at det er noget specielt, men alt i den her bil er styret med hydraulik. Der er 12 bars hydrauliktryk på det, som styrer, det hedder jo så ikke elruderne, men de automatiske vinduer. Der er altså 12 bar i dem her, så man skal ikke lige sætte fingeren ind og så køre op, fordi den her, den fortsætter bare. Og det samme her, nu kan I prøve at se sædet her, ikke? Altså jeg kan jo ligge mig ned og så få en lur her sammen, men nu har jeg taget et billede med af formanden. Det synes jeg næsten, han skulle på turen i dag. Men sæderne her er styret hydraulik. Der er luft under borgen i den. Ja, der er selvfølgelig cigartiner og æskebæger til alle sæderne. Og så er der sådan en fin lille vindskærm her også, som gør, at dem der sidder på bagsædet, de ikke lige får ødelagt deres lækre hår, når det er, at man kører rundt i den. Den er meget avanceret lavet, og til en bil, der er lavet i 1964, så gør det bare endnu mere fascinerende. Men det der hydraulik er helt unik for den her bil. Jamen aircondition har den også, altså den har så mange features. Og jeg sidder op foran også automatisk, og igen, det er jo ikke elsæder, det er hydrauliksæder. Det skal man lige huske på, så det er ikke bare at køre ned til det lokale værksted og spørge, om de lige kan fikse den. Og så er der en anden sjov ting også, eller jeg ved ikke, om det er sjovt, det er selvfølgelig træls, hvis man skal renovere det, det er, at man kan faktisk ikke få reservedele til den. Så rigtig mange af benzinpumpen er gået i stykker på den, så kan jeg så købe den ny? Nej, det kan vi ikke, men vi kan få den skilt af, og så kan vi begynde at, kan man sige, refurbish den og få den gjort ny igen. Så det har bare taget lang tid, fordi der var ikke noget, der bare var let. Alt skulle bare renoveres. Gearkasse renoveret, motor renoveret, hydraulikker renoveret, luftunderbogen renoveret, rigtig mange slanger renoveret, bøsninger. Den har fået en mekanisk, har den faret en meget, meget stor tur. Det lyder som om, den er blevet noget dyrere end en god ny bil. Ja. Havde du indtryk af, dengang du kørte i den, at du kørte i en meget avanceret og dyr bil? Jo, altså, den var jo sjældent, det kan jeg sig til. Ja, det havde jeg. Jeg var godt klar over, at det her det er noget enestående, at lige frem for mulighed for at køre i sådan en bil. Altså, det ville jeg aldrig få mere. Så det var jeg bevidst om, men sådan direkte at sætte mig ind i alle tekniske detaljer og bilens forhistorie, det har jeg desværre ikke gjort, men det kan jeg jo så heldigvis få genopfrisket her ved Mads. Når man sådan følger med i en mands liv på den måde, så kommer man jo med alle mulige steder. Hvad skulle du lave ud over at køre bilen? Så skulle jeg spille tennis med ham og hente aviser og ja, i det hele taget bare være til rådighed hele tiden. Når bilen skulle holde ud foran Hotel Mercure, så skulle vi jo holde der på parkeringspladsen for Hotel Mercure. Der var jo så parkometer dengang, så vi skulle også sørge for hele tiden at putte penge i parkometer. Så vi havde sådan nogle møntruller med 1 kroner i, liggende op på vores plads deroppe, hvor vi sad. Og så skulle vi jo sådan set også
sidde og være en slags dørmænd, når man kom op i sekretariatet hos Simon, og så holde øje med, hvem der kom op. For en gang imellem, så var det jo nogle af dem, der måske har indlogeret sig på hotellet, der måske har taget den forkert elevator, så skulle vi jo pænt og venligt vise dem tilbage igen. Så jamen, det var sådan at, i det hele taget at gå til hånde for alt muligt, der havde med Simon at gøre. Hvor sad han i bilen, når han kørte med? Han sad altid bag passagerstedet. Faktisk der, hvor billedet står? Ja, ja, så det står det rigtige sted. Ja, det gjorde han. Snakkede han med dig? Meget lidt, fordi normalt var tanterne jo med. Og så var det ligesom dem, altså ja, man skulle jo også kende sin placering, men var jo kun chauffører selvfølgelig, ikke? Og jeg har nok været lidt for erbødig, for jeg burde være gået mere til ham og have fået noget mere at vide, ikke, af ham. Men det var sjældent, man havde sådan de der ene timer med ham. Nu snakker jeg om den her middag, Simon han havde jo også, altså var jeg jo heldig at skulle til Hamburg en gang. Der skulle jeg så køre den i. Og der kan jeg bare huske, at det var dengang, det var billigt at købe sukker i Tyskland. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg havde købt... Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde købt 2 kilo sukker, eller hvor meget det var. Så jeg lagt i det der lille bagagerum, der var bag ved motoren der på sådan en M1'er. For det kunne ikke være andre steder, den pose der. Og så kørte jeg ned ad motorvejen der til Hamburg, og der, jeg kendte den strækning, fordi jeg tidligere havde boet i Rendsborg nede ved Ejderen. Og så tænkte jeg, nu skal han have hele armen, og det fik han, så jeg kom op på 254, kan jeg huske. Og så turde jeg sagde dem ikke mere, for selv de store sving, der er, altså det var ligesom om, at jeg skulle næsten igennem et hårdnålsving, følte jeg, så hurtigt kom de. Men den kom op på 254, det nåede jeg at turde kigge ned på speedometeret. Og da jeg så kom frem og åbnede til det her sukker, så var det jo nærmest blevet til Candice. Ja. Men M1'eren, den kunne Simon ikke selv køre i, for han kunne ikke komme ned. Altså, der var han blevet for tyk. Men det var så hans livlæge, Jan Schmidt, der er mest kørt i den. Og det samme var det med hans Porsche, den grønne Porsche der, som vi kaldte Kermit, i kraft af farven. Ja, den 28'er. Ja. Eller det var Simon, der døbte den Kermit. Den kørte, det var sådan ligesom hans livlæges bil, den kørte vist. Altså de 2 biler havde han lidt for sig selv, næsten. Jamen, hvad var der i hans rum? Der var briller. Simon havde et sæt briller til at læse med, og så et sæt briller til at se langt frem med. Og det havde han både i almindelig glas og så i solbriller, så der var et sæt i hver bil af det her brillehysteri. Så, hvis Simon han ville have skiftet briller, så skulle man jo være klar med det, de briller, han ville have. Og han ville så glemt at få dem med fra den bil tidligere. Altså, der gik helt koks i de der, for dem kunne man også se forskel på, om det var det ene sæt, eller det var det andet sæt. Så indimellem, så kunne han altså godt hisse op over, at hvad fanden, hvor er mine briller? Og det var jo højst uheldigt, ikke? Og hvis man så lod sig gribe af panik, og begyndte at undskylde eller et eller andet, ikke? Men så blev han bare ved. Hvor fanden er de henne? Hvorfor er de ikke i bilen? Og sådan kunne han så blive ved. Og hvis... Altså det er sgu ikke for at gøre noget, men så min nordjyske sindighed, den sagde bare til mig, det skal han sgu ikke bestemme det der. Så jeg sagde til ham, jamen de er her altså ikke, Simon, så du må klare dig med det, du har. Og så gik det også, ikke? Altså hvis man sådan ligesom tog mod i til sig, tingene så, på plads. Satte tingene på plads, sådan, så var der ikke ballade, men kunne han fornemme, at man ligesom begyndte at gå i panik, så kunne han blive ved. Ja. Og det var der altså flere, der sådan måtte bo under for. Det kan godt ske, at du tror, at Audi lyder godt, men ingenting i forhold til den her. Altså, det er jo bare en bil, man får et smil på læben af at køre.